Hej, kendt og bekendt med MDSP 24. Det her lille vidunder for mini-DSP. Hvad pokker kasserne en er? Den sidder simpelthen på signalet. Så du kan komme her med for eksempel en forforstærker eller en eller anden form for afspiller og køre ind her på. Og så har du fire udgange, som du kan lave til alverdens ting derfra. Det kommer vi ind på. Kvaliteten af den streaming, der kører igennem den, er med 24 bit, 48 kHz. Så CD-signaler, CD-kvalitet, kommer ikke til skammen eller DVD. Bum. Den bliver powered via enten USB, eller så er der også et DC-stik der. Der kommer et USB-kabel med. Altså til PC eller Apple. Det er det, begge dele kan bruge med den her. Og så kommer der et fin kvalitet RCA-stik, altså fonostik med, til at føde ind i den. Så er der en kuponkode her, til at indløse, til at få software hertil, og de her forskellige plugins, fordi den kan egentlig mange forskellige roller, alt afhængig af hvad du har brug for. Det, der er mest oplagt, og det mest almindelige, vi sælger den til, det er til tovejs aktiv deling stereo. Så vil sige, hvis du har to forstærkere, hvor du så vil have diskant, eller diskant og mellemtone, trukket af den ene forstærker, og så lave en elektronisk deling mellem det og så bassen, jamen, så kan man sætte sådan en her imellem de to forstærkere, og så administrere det og lave EQ'ing også, altså så vil sige, du kan hæve parametrisk i equalizeren, kan du hæve bestemte niveauer i lyden og sådan noget, sådan at du kan også passe rummet til, og også du kan justere delay, altså tiden, hvis der skal være noget delay imellem diskant og bass, hvis der er noget fasemæssigt også, der lige skal lignes ud på. Derudover, så kan du bruge den op til fire veje på en enkelt kanal. Så en firevejs højttaler vil du kunne lave her, og så lave det her som et aktivt delfilter. Hvad du ydermere også kunne gøre, det er, at du kunne tage de to af kanalerne og lave til et højre-venstre signal, f.eks. til satellitter. Og så lave de sidste en eller to til et subwoofer udgang. Og på den måde også have et aktivt system. Så den er super god også til at administrere subwoofer. Og der kan du faktisk tage alle fire, hvis det var, at du havde en hjemmebiograf med fire subwoofer. Og så have EQ'ing individuelt på hver enkelt. Fordi at du kan faktisk sætte delayet på hver enkelt, altså sådan at du kunne passe dem ind, og så sidde med din PC eller Mac, og så justere din subwoofer ind med. Det at også, at det kommer ind i et DSP-modul, som det her er jo, det er, at du kan tage højre og venstre signaler. Det er det, du gør med subwoofer, ikke? Og så koger det ned til at være en monosignal, og så trækker subwoofer ud af det. Altså ved at så lave og afskære alle de høje toner. Men du kan også gøre det opadtil. Så det vil sige, at du kan lave det en centerkanal ud af det her. Ved at så smelte højre og venstre signalet sammen. Hvis du godt kunne tænke dig det. Så der er virkelig rigtig, rigtig mange fede muligheder på. Og der kommer altså softwaren, den kommer så igennem den her coupon-kode her, og der er instruktioner til at hente og alt det der. Så et rigtig fedt produkt, som jeg ved, der er mange, der bruger også selv til rimelig seriøse opsætninger med high-end hi-fi, bruger det faktisk det her mini-DSP-system. Så er det kendt for bekendt med MDSP 24. Kan I have det godt. Hej!